Jeg møder af og til argumentet, at økologiske forbrugere sætter et lavere fodaftryk i verden, fordi de spiser mindre kød. Jeg har ikke kunne finde nogle danske tal på det her, men jeg har set et tysk studie, hvor man sammenligner økologiske tyske forbrugere med almindelige tyske forbrugere. Og det er ganske rigtigt, at økologiske forbrugere spiser mindre kød. Men det interessante er, at når man regner CO2-aftrykket ud og laver sammenligningen, så er de fuldstændig ens. Og når man ser på aftrykket i form af, hvor meget landbrugsland, der går til for at lave den mad, som den økologiske forbruger indtager, så er det markant højere, end det er for de konventionelle. Og det er faktisk så højt, så det er større end det areal, der er i gennemsnit per indbygger i verden. Og det er markant meget større, end det areal, der er per tysk indbygger. Så man kan med rette spørge sig selv, hvor er det, de her fødevarer skal produceres? Vi har i hvert fald en udfordring.